Nu skal jeg spille et stykke af den legendariske kvindelige komponist og marimbist Keiko Abe fra Japan. Den hedder Dreams of the Cherry Blossom, og den handler om sakura-træet, nemlig kirsebærtræet. Og den er en sindssygt stor variation på den meget, meget kendte sang, i hvert fald i Japan, som hedder Sakura Sakura. Og den handler om det magiske årstid, hvor blomsterne kommer frem på kirsebærtræet, og foråret er på vej. Og sang i sig selv, og generelt forår for japanerne, det symboliserer den evige forgængelighed og den cirkulære bevægelse af jorden og naturen og mennesker. Gennem hele stykket vil man høre den samme melodi spillet på alle mulige forskellige måder og variationer, nemlig sakura.
Okay, så kommer den sidste sang, og den er på engelsk. Den er skrevet af komponisten Roger Quilter, som levede sådan i slutningen af 1800-tallet, starten af 1900-tallet. Og den er skrevet til en tekst fra en samling af syv digte, som hedder Elizabethan Lyrics, og de er altså skrevet cirka i den periode. Og man ved ikke, hvem der har skrevet teksten her, men jeg giver den et skud alligevel. Fountains, what need you flow so fast? Look now, the snowy mountains, heaven's sun doth gently waste. But my son's heavenly eyes view not your that now lies sleeping softly now, softly lies sleeping, Sleep is reconciling, rest that peace begets. Doth not the sunrise smiling when fair at even he sets? Rest you then, rest, sad eyes, melt not in weeping, while she lies sleeping, softly now, softly lies sleeping, Ja, nu vil Elina og jeg spille en duet for to fløjter af Kuhlau. Opus 10, nummer 2, anden sats. Den hedder Tema med variationer. Og Friedrich Kuhlau, han var tysk født komponist og kom til Danmark under Napoleonskrigene, fordi han ikke ville være soldat. Og efter sigende vendte han aldrig hjem igen, fordi han syntes sejlturen den gjorde ham så søsyg, at han hellere ville blive i Danmark, end tage den tur endnu en gang. I Danmark er han især kendt for at skrive musikken til Elverskud. Elverhøj, sorry. Ikke helt det samme. Og ja, internationalt er det især hans fløjtekammermusik, der er kendt. Ja. Sådan der. Super. Det er lidt lavt, det her. Nej, sorry.
i programmet, hvad vi er nået til. Ja, det vil sige. Yes! Okay, vi er nået til den, som også bliver kaldt en favns eftermiddag. Og en favn, det er det her mytiske væsen, som lever i Grækenland et sted. Og det her væsen, det har gedeben og menneske overkrop. Og så er det sådan nogle, der er sådan lidt drilske og sådan lidt fjollede. Og den mest kendte af de her favne, det er Pan, som er skovgud og sådan hyrdegud og en ret sådan faktisk virkelig lidt klam type, der godt kan lide nymfer. Lidt klam. Men lidt smule klam. Men i det her stykke, der er det en vilkårlig favn. Det kunne være Pan for eksempel, som at der er den her eftermiddagsvarme i Grækenland. I kan forestille jer, han ligger måske i skyggen under et træ, og så sker der alt muligt. Der kommer måske nogle dyr forbi, eller han får alligevel et dansk blik i øjnene eller et eller andet. Men der er i hvert fald den her varme eftermiddagshede, som ligesom kendetegner sådan stemningen. Yes. Og det er originalt et orkesterstykke, Ja. men vi spiller et arrangement, fordi det synes vi også er sjovt. Og det er lidt nemmere at realisere, sådan lige umiddelbart. Men til gengæld så synes vi, det er et brandgodt arrangement. Er det bedre her? Vent for en gang så.
Jeg tror godt, jeg kan præsentere, hvad I skal høre nu. Hvad hedder det? Vi skal forestille os, at vi er i Italien, og vi er i Toscana. Et sted, et område, der hedder Argentario. Det er en bjergkæde, og det er derfor, den hedder Argentario Suite, fordi omkring den her bjergkæde, der er der nemlig den her lille ø, som mig og mine forældre vi opdagede for cirka 6 år siden, da vi skulle til Rom og havde brug for at få noget vand og ligesom kunne bade og sådan, fordi det var meget varmt, det var hedebølge. Og så opdager vi så den her lille ø, der hedder Porto Santo Stefano, og den blev vi simpelthen forelsket i. Den er ikke særlig stor, den her ø, og det er sådan en lille havneby. Og derfor så tænkte jeg i år, da jeg var dernede, at jeg ville lave sådan en slags ode og ligesom dedikere det her værk til det område. Og der var nemlig kunstudstilling i Porto Santo Stefano på gaderne, så derfor så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at lave det som sådan 3 små malerier, eller satser. Så i første satsen har vi ligesom aftenpromenade i havnen, så der kan I ligesom forestille jer, at man ligesom går rundt og ser alle, motorcyklerne rundt om i de skrå gader, og folk sidder og drikker noget Chianti, og der er sådan en dejlig sommerstemning, og børnene leger. Og så i anden sats, det er ligesom stemmer fra Toscana, så det er ligesom, når jeg ligesom er ude at sejle, så forestiller man ligesom sådan forbi klipperne, og sådan, at der er masser af historier om alle mulige italienere, og sådan, at de ligesom taler til hinanden, og sådan meget filosofisk. Og så tredje sats, det er spøj på molen, så det er ligesom de unge, mennesker i teenagealderen, der ligesom de ligesom sådan skubber hinanden i havnen, og der er masser af hormoner i luften, og masser af stemning, og så fletter den ligesom sammen med det andet portræt til sidst. Så det er værket, og Elliot han er sådan lidt assisterende dirigent for at kunne holde sammen på ensemblet. Så lad os prøve.
Skal vi stemme? Ja, vi skal lige stemme. Det tror jeg er fint nok.